Hej, jeg hedder Bjarke Schmidt. Jeg er chefinstruktør i Krav Maga Fyn. Og med mig i dag har jeg Armin Dorik. Og vi vil vise jer lidt fra forsvar mod en svingende knivangriber, som angriber til halshøjde. Har du penge på dig? Kom væk med dig. Ja, kom nu. Hey, kom væk med dig, kom væk! Så problemet her er, at jeg forsøger at dække mig bag min arm. Bliver ramt af kniven flere gange. Og største problem er, at jeg ikke får stoppet angriberen. Så i det her tilfælde ender det fatalt. Hey, hold dig væk. Gå væk, sagde jeg. Hold dig væk. Beskytter sårbare punkter. Blokerer. Modangreb. Dobbeltkontrol. Mere modangreb. Afvæbning. Kig og væk. Det her var forsvar mod svingende knivangreb. Kom og lære meget mere hos Krav Maga Fyn.